Sådan. Det er helt misvisende, de to tosser for at afgå det. Dennis og Dennis, det er den der er god. Er du klar? Ja, du kører bare. Kom så, Digi! Spider-can. Ej, den der skal lige væk, den der hånd der. Der er ikke nogen, der tør at åbne ballet. Helt misvisende billede. Ocean War. Du vil ikke begynde at snakke, Morten, så går det galt. Nej. Det var lige for at lave det videre. Stop. Det er noget, der beskylder. Ej! Ej, den der hånd der skal væk fra bordet. Kommentatorerne er jo faktisk ved at spille, men jeg vil sige, at det er en ensidig affære. Lige nu kan du finansiere dine køb omkostningsfrit i Jysk. Jeg tror, Brian han har glemt at stille uret, fordi han er slet ikke mødt op til den her kamp. Han får ikke lov at høre Weird Shams, han kan høre den her i stedet for. All the assholes in the room are definitely not alone. Ej, nu laver jeg den der. Ja da! Jeg har ikke været for det. Det er det finalen, mine damer og herrer. Morten Nielsen. Nej. Det er næsten synd for dig. Du skal have den overhagt af ham, der er overhagt. Åh ja, det er det. Åh, jeg skal have den her med. Ja. Her var lige en heldig. Ja, ja.
det er William fandme ked af det. Nej, det gør han. Det gør han. Det er ikke. Morten, vi har jo en aftale. Og kæft, det er ærgerligt ikke, det er en æggefar. Han har den ikke.